Bare køre. Når den er tændt. I dag skal du lave mayonnaise sammen med mig. Alle har et glas derhjemme. Hvis du har et æg, 200 gram olie, lidt salt, citron, lidt dijon. Det her, det er så nemt. Starter med at få et æg, 2 deciliter solsikkeolie. Den her, den skiller sig, så æggen lægger sig i bunden og olien i toppen. Cirka en teskefuld med dijon, lidt salt, citron. Og så nu sætter vi den altså bare ned i her, ned i bunden. Den er helt op til toppen, det er helt perfekt. Det er mere at holde fast, for den kan godt være lidt vild, den her. Og så er det bare lige, når den lige har kørt den i 5 sekunder, så hiver du den op her. Tag en beholder, der er lidt større, hvis det er næste gang. Men sådan her, så er der altså hjemmelavet mayonnaise på et halvt minut, vil jeg sige. Altså hvis du vil lave en form for en chili mayo eller et eller andet derhjemme, så kan du give den noget spice, noget tabasco eller et eller andet noget chilipulver, du har derhjemme. Hvis du vil gøre det lidt hvidløgsmayonnaise, så er det bare lige at rive et lille fed hvidløg ned i. Du kan jo gøre, hvad du har lyst til. Smid karry i, hvis du vil have en karry mayonnaise. Du kan gøre lige, hvad du har lyst. Det er altså bare fantasien, der sætter grænser til, hvilken mayonnaise du vil have og spise til dine fritter eller whatever. Vi ses!